Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Og i dag, der er det simpelthen et spil, der hedder Magic Simulator. Og det her spil, det er faktisk helt nyt. Der er cirka, når jeg spiller det her spil lige nu, så er der 200 i alt, der har spillet det. Der er 5, der spiller det lige nu. Eller 3. Der er 3, der spiller det lige nu. Men det er simpelthen fordi, at det er lige kommet ud. Spillet er lige kommet ud. Og plus det er kun i beta version, så man, det koster 25 Robux at spille det her spil. Og det har jeg så spillet, og sådan er de fleste spil, for eksempel øhm, det der egg farm simulator Det var der også kun 100 der spillede Da jeg øh, lavede den første video med det Men så efter det Så kom der rigtig mange til at spille det spil Og det er måske ligesom det her Man ved det ikke Når de åbner den øh, for beta Eller når det ikke er beta mere Så kan det være at det her spil bliver kæmpe stort Man ved det ikke Så vi spiller det i hvert fald nu Ik Ikke fordi at øh, vi håber på at det bliver stort Men jeg har spillet lidt rundt Og det ser faktisk rimelig sjovt ud Det hedder magic simulator Og øh, det her, handler simpelthen om At øh, der er sådan en her portal her Hvor der kommer monstre ud af Og så kan du trykke på monstrene og så skader du. Du kan ikke trykke hele tiden. Nu, nu spammer jeg her. Den kun skader sådan lidt en gang imellem. Øhm, men så, hvad hedder det, så kan du slå de her monster, kan du se, så mister den lidt liv. Så går du sådan dem her op. Så står der gang 2. Jeg tror det er fordi, at den skader, så skader jeg gang 2. I kan se det der. Og så kan jeg samle en mere op, så står der gang 3. Så skader jeg gang 3. Og så får man simpelthen penge ved at nakke dem her. Så får man penge, så kan I se, lige nu har jeg 330 kroner. For jeg har lige nakket et par monster. Øhm, så kan I se, lige om lidt når vi dræber den. At... Se, jeg fik ikke penge der, men så spawner der penge her. 10, 10, 10, så får jeg 10 kroner her. Og nu har jeg allerede 380 kroner. Øhm, og så lige om lidt, øhm, nu, nu er den så gået ned igen, fordi den der bare er ned. Men så kommer der et, ny, et nyt monster her, som jeg så kan nakke. Øhm, men så kan jeg simpelthen også opgradere min portal. Jeg kan opgradere den for 300 kroner, så kan jeg opgradere den sådan så, at, at der kommer svære monstre. Men jeg kan så også nedgradere den gratis, hvis det nu er, at monstrene er for svære for mig. Øhm, så det kan man gøre. Så kan man trykke på ham der for hjælp, og det har jeg gjort for lige at læse, hvad der var der sket. Men så, eller jeg skal lige sige til at starte med, man, man starter faktisk et andet sted Jeg ved ikke om jeg der, ja man starter her Man starter faktisk her Og så står der bare, at at man skal gå ind i sin portal, og så kan jeg se Det er ham deres portal, den er den farve MT, det vil sige, den kunne jeg godt have gået ind i Og den der, det er en eller andens portal Og så var der den grønne og den der, og så gik jeg bare ind i den her Men hvad, hvad er det her egentlig? Er det her noget? Det, det ser ikke ud som om det er noget øhm, men, øh, men så kan man simpelthen gå herind Bum, og så er jeg kommet ind i min verden Um, og, og, det er simpelthen Og så er der også en spell upgrader Så jeg kan jeg opgradere min spil for 150 kroner Så jeg skader mere Det kan vi faktisk allerede gøre Jeg har 380 Upgrader, Nu er den level 2 Sådan Hvad så hvis jeg trykker nu Ser den anderledes ud Eller skader den bare mere tryk, tryk sådan her Okay den, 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 ser, den skader bare mere Der er ikke rigtigt, Ja nu skader den Men vi kan, kan lige prøve at se Jeg ved, ikke, jeg ved faktisk ikke hvad den skadede før men, men ja nu skader den i hvert fald 6 Eller hvad skader den nu Nu skader den 9 Jeg ved ikke hvad den skadede før Øhm, men hallo med dig Emil. Goddag med dig. Øh, men, men, det er simpelthen sådan der. Og plus så kan jeg også se at der er en hel masse ting herover. Øh, fan. Jo men, tak for det. Det var det var. Nej du skal ikke. Men tog han lige min det der. Han tog min. Nej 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 nej. Det må I da ikke. Det må I da ikke. Så, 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 så kan du så hjælp mig da. Men var det ham der hjælp? Jeg ved ikke, du, det var, tror jeg ikke, det var ham, der hjalp. Okay, men prøv at se her. Så lad os lige, øh, hvad hedder det, tage dem her. Fordi det, du også kan gøre, det er simpelthen, at du kan gå ind her. Og så kan du købe mennesker der kan hjælpe dig Så fx vi kan købe øhm, Jeg tror det der grøn eller det der gul der Det er guld hvor meget det koster Og det blå der det er hvor meget det her Og jeg ved faktisk ikke lige nu ved jeg faktisk ikke hvordan man får det der blå noget øhm, Men vi kan fx Bare købe en, en wizard her og så kan vi kalde ham øh, Spy help fordi han hjælper mig Og den koster 100 guld og 0 gems Og jeg ved faktisk ikke lige hvordan man får gems lige nu Vi kan købe sådan en her This name is not al What? Okay vi kan bare spise Ja, yeah, sådan der. Nu har vi fået en mand, så kan vi sætte ham. Øh, uh, klik. Kl klik. Når vi skal sætte ham her. Man skal sætte ham de der stjerner her. Okay, vi sætter ham af der. Sådan. Hjælp. Kom så, mand. Hjælp mig. Wizard name spy. Wizard type Water. Han er Water. Jeg kan opgradere ham for 100 kroner. Opgradere sådan der. Nu har jeg opgraderet ham. Okay, det var faktisk virkelig sejt. Kom så. Okay, der skal lige komme et monster. Jeg skal lige have at jeg har taget det her guld her? Okay, sådan der. Hvad gør du? Hvad gør du? Vis, hvad du kan. Hvad kan du? Gør, gør, ting. Sådan der, han, angreb, han angreb. 8 skadede det. Okay, det skadede 8. Det går lidt langsomt. Kom, så. Og så 8. Okay, han skader 8, og jeg skader øh, 3. Okay, så det er faktisk rimelig godt. Jeg skader kun 3, han skader 8. Han skader dog meget langsommere end mig. Men, ja, men det er også fint nok. Åh, oh, hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det? Hvad var det? Der var et eller andet der, så gik jeg ind. Jeg håbede lige, det var en gem, men det var det ikke. Og øh, det har tænkt mig ikke at gøre lige nu, det er at købe noget fra Roblox og prøv at se, han har tegnet det, fordi han har nok ikke fået en animator til at lave ting endnu, og det er også helt færre, fordi at, det spillet er lige kommet ud, altså jeg tror, det kom ud for sådan en uge siden, eller måske fem dage siden, når jeg optager den her, så derfor så, øh, så har han nok ikke lige gået ud og investeret i en animator til at animere det her endnu, fordi det er kun i beta, øh, men bare roligt, jeg tror ikke, det kommer til at være hans egen, for det, det der, det kan jeg tegne pænere, nej det er... Og det, det, ved jeg ikke engang, om jeg kan, men altså, i hvert fald, I forstår, hvad, hvad, hvad det er. Men, vi gør også lige det Goal fiend. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man får, øhm, hvordan man får det der, det der, de her gems her. Det er faktisk, der er det der, der er det der. Hvad er det der? Boop. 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 Jeg fik ikke noget for den. Det ved jeg simpelthen ikke. Øh, men så kan man simpelthen også, for eksempel hernede, så kan man også get spil for 400. Så kan vi købe en spil Og øh, den ved jeg ikke helt, hvad det er, der er spell, øh, hvad, hvad det er det for en spil Så her så kan vi købe et eller andet for 400. Det kan vi så heller ikke rigtig bruge til noget Så lige nu så har vi en spil Vi har Fireblast, Som er den der Så kan vi simpelthen også Hvis vi går herover til ham med manden Herover øh, Spil Upgrader Eller hvad Jeg ved ikke om Nej det er ikke herover Hvor var det henne Der er et eller andet sted Et eller andet sted Nej okay Jeg tror det er bare det Get Spil her Der kan man købe et andet spil Tror jeg lidt Get Accessory Det kan vi heller ikke rigtig Accessories og spils Vi har kun den der øhm, Okay men vi kan i hvert fald købe Vi kan købe en wizard mere Vi køber ham her Han hedder bare Spy med to øyre. Sådan, hvor kreativt. Så kan han stå der. Sådan, og ham kan vi også faktisk også opgradere. Opgradere. Bum. Sådan, nu er de begge level 2. Kom, så, I kan gøre det. I kan gøre det. Kom, kom så. Ja. Yeah. Sådan, jeg ved ikke, hvad den der blå gør, Men jeg har ikke lyst til at gå hen til den nu. Fordi den gør ikke rigtig alt, Ja, den forsvandt bare. Jeg ved faktisk ikke, om de der guld ting, om lige pludselig jeg får dem. Eller om jeg faktisk skal manuelt gå hen og tage dem op. Jeg tror lige, jeg faktisk skal manuelt gå hen og tage dem op. Ja, det skal jeg nok. Okay, Uh, men uh, men, men det, det ser da rimelig sjovt ud, det her spil i hvert fald. Jeg håber lidt, at det bliver stort, for jeg kan godt lide sådan nogle her spil, hvor man skal sådan nak monster og sådan noget. Lidt ligesom det der monster simulator. Uh, det kunne jeg også rigtig godt lide. Nu spiller jeg det så ikke lige nu, fordi at, er uh, faktisk det der skete i monster simulator, hvis I ikke så der, hvor jeg kom på første pladsen i episode 1. Der købte, jeg jo, um, der købte jeg jo det der Robux noget til, um, til 2.000 Robux. Det har han åbenbart fjernet fra mig, fordi han lavede en opdatering, og så var der en hel masse boks med den der opdatering, så rollede han opdateringen tilbage, og nu har jeg mistet min 2.000 Robux, som jeg har brugt. Og jeg overgivet lidt ikke at bruge 2.000 Robux mere, og sådan, så jeg, jeg ved det ikke helt, og jeg har ikke overgivet at skrive til ham. Jeg har ikke rigtig overgivet at skrive til ham, fordi han, har, han, han, får så mange, øh, altså der er så mange, der skriver til ham, så jeg tror bare, at det er totalt druk, når jeg har set på hans Twitter, der bliver skrevet så meget til ham, så jeg tænker, at han ser slet ikke min eller, et eller andet. Så ja, det er lidt ærgerligt. Måske kommer jeg til at spille igen. I måde, jeg mig gerne skrive i kommentarerne, hvis jeg skal spille det igen. Um, både det her og også Monster Simulator. Okay, men vi kan i hvert fald, vi har 300 kroner nu, så jeg tror faktisk godt, vi kan opgradere, sådan så der kommer svære monster upgrade. Sådan der. Nu burde der komme svære monster. Nu burde der stå level 2 næste gang. Jep, nu er det level 2. Sådan. Dø. Dø, kom så. Wow, okay, vi skal skadet 24, det er rimelig meget faktisk. Kom så. Ja. Yeah. Okay, hvor meget for, mange penge får vi så? 20, okay, det er også, det er bedre end sidst, det er i hvert fald. Lidt bedre end sidst Okay, hvor meget, for, hvor meget koster det at opgradere dig? 200 Okay, det har vi ikke rigtig råd til endnu Jeg ved faktisk ikke hvad der sker, måske skal man op i level 10 eller et eller andet Ej, vi har det 40? Vent, vi har 40 Vent Hvordan fik vi 40 af de der? Hvordan fik vi 40 af de der? Åh, oh, nej, no, nej, no, nej, no, no, vi skal tage den der, ellers så løber den ud Den her løber ud, hvis det er Okay Jeg ved ikke, hvordan vi har fået 40 egentlig Jeg ved ikke om det er bare er, når vi dræber nogle af dem, er der en chance for, eller var det fordi vi opgraderede det ved jeg faktisk ikke, men der er også, der er også et eller andet en, en vej derud til. Jeg tror dog ikke lige, den gør noget. Der er også en vej derud til. Jeg tror mere, det er sådan nogle ting, der kommer senere. Vi kan godt lige høre det kigge. Okay, ved du hvad faktisk? Jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg ikke ville købe noget, fordi at det kunne være, at det blev rollet tilbage. Men, I kan lige se, hvor meget koster dobbelt speed. Dobbelt 50. Okay, jeg er lidt ligeglad. Lige nu har jeg 31.000 Robux på mig. Fordi at, øh, jeg brugte jo 40.000 på, hvad hedder det nu? På... Hallo? Yes. Jeg brugte 40.000 på det der uh, andet simulatorspil. Uh, hvorfor kan jeg ikke på det? Jeg skal sikkert restarte spillet. Oh god. Men jeg behøver ikke, jeg behøver ikke engang at bruge stien. Jeg kan bare gå herhen. Okay, det ser faktisk virkelig sejt ud. Jeg glæder mig til at komme der Hvad er der herinde? Ta, -da -ta, -ta, ta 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 -ta -ta. Jeg tror lidt, at det er fordi, at der ikke rigtig er noget lige nu. Fordi det er jo totalt beta. Uh, men når det er, der, kom, når det er beta'en er slut, eller i hvert fald når han opdaterer spillet, så kommer der helt sikkert noget der, og der kommer nok også noget der og der og alle mulige andre steder. Så det glæder mig lidt til, så hvis I gerne vil have, at jeg spiller det igen, og han måske opdaterer spillet lidt mere. Han, altså han har lige udgivet spillet, så han skal lige have en chance, ikke? Men, uh, men det, jeg kan godt lide nogle her spil uh, Ruby Fiend, og så måske også, hvis I havde lyst til at spille det her spil, så kan vi også gå ind og spille det, fordi så kunne det være, at han tænker, uh, der kommer flere, der spiller spillet, så kan det være, at folk gerne vil, gerne vil ja, spille det, og så kan det være, at han opdaterer det, og sådan noget, så det være fedt nok, uh, men uh, vi kan lige hurtigt, Nå, kom her, og så kan jeg jo lige... Øhm, ja, jeg behøver egentlig ikke at løbe hurtigt lige i øjeblikket. Det er lidt ligegyldigt, men, øh, men jeg tror bare, jeg skal restart for at, for at kunne løbe hurtigt. Okay, lige nu har vi 460. Det vil sige, at vi faktisk kan opgradere 200. Opgraderet til level 3. Og har... Og, jeg gør lige sådan der. Dø. Og ham der, han er opgraderet til... Et, opgraderet til level 3. Sådan der. Nu skeder det mere. Nu skeder de mere. Okay, vi er stadig 40 her. Jeg skal lige jeg skal kigge på et tidspunkt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg må se min recording igen bagefter, og se, hvornår jeg fik de der 40 der, fordi det er rimelig sindssygt. Måske var det, da det var, jeg opgraderet øh, opgraderede Portal Upgrader her. Vi kan lige se, hvad det koster, og så kan jeg jo opgradere den igen og, og holde øje. 600, okay. Når jeg har 600 igen, så kommer jeg tilbage, og så kan vi jo se, om jeg faktisk får... Jeg ved faktisk ikke, om det, det er dumt at opgradere. Nej, fordi jeg ved faktisk ikke. Måske skulle jeg hellere købe sådan en her, fordi de koster 500 for... For sådan en der, det er Lightning Type. Den vil jeg også gerne have. Jeg tror egentlig bare, faktisk, jeg kommer tilbage igen, når det er, at jeg har... Øh... Vent, jeg har sådan en anden idé. Jeg har så mange idéer. Vi skal også have opgraderet mine spells. Det vil jeg også gerne. Vent, hvor meget? 300 for en spil, det kan jeg også snart gøre. Jeg tror egentlig bare, at jeg kommer tilbage igen, når jeg har sådan 17.000 kroner, så jeg kan opgradere alle mine ting. Så er jeg simpelthen op på 3.100 kroner, og det vil sige, at vi kan gøre alt det, vi har lyst til. Vi kan opgradere ham her. 300. Vi kan også faktisk lige opgradere ham til 600, så lad os lige se, hvor meget vi skader nu, ikke? Lad os lige se her. Vi kan lige tage pengene. Og så lad os lige se. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi skadede før. Tre eller sådan noget, var det ikke? Tre, vi skadede? Lad os se nu. Kan han så? Tør Nu tør det helt. Okay. Tryk, tryk. fem? var det virkelig fem, jeg så? Okay, så det vil sige, at hver gang jeg opgraderer, så bliver den bare en bedre. Okay. Okay, øh, vi kan også lige faktisk opgradere, hvor meget var det? Det kostede 600, ikke? Jo, så kan vi også lige opgradere ham her. Uh, wizard, upgrade. Åh, oh, jeg kommer til at opgradere ham to gange. Yep. Uh, så skal ham her så også opgraderes to gange. Der, der. Okay, det er også fint nok, for vi har stadig nok til at købe. Og nu skal vi holde øje. Får vi mere af det her? Ja, vi fik 40. Hver gang vi opgraderer den her, får vi 40. Okay. Nå no, nå, no. ja ja. Så skal vi lige have ham der. Fordi så kan vi nemlig få en ny mand ind. Vi skal have en level 3 ind. Jo tak, kan jeg få en level 3 ind? Kan, kan jeg, få en level 3 er ind? Er det ikke level 3 er nu? Det burde være level 3 nu. Kasser. level 3, sådan der. Ja, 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 og de skader faktisk ikke så meget igen. Eller de, er ikke, har ikke så meget liv igen. Prøv at overveje, hvor meget vi skader, når vi har samlet alle dem her op. Det er altså meget. Bum, ned med jer. Ja. Og det giver 30, tror jeg. Ja, 30 giver det her. Det er faktisk også rimelig godt. Sådan. Og vi kan faktisk også købe en, en wizard mere. Hvis vi bare lige går herind og køber den her. Jeg ved ikke om, jeg ved ikke om det koster 500 og 1500, eller om det kun koster 500 eller 1000. Altså jeg kan, jeg kan, vælge, eller om jeg... Hvis jeg prøver at købe den. Okay, jeg har ikke nok gems. Okay, så det koster faktisk begge to. Det vil sige, nu kan vi nemlig kun købe den her. Spy Okay, så har vi købt den. Og den kan så være lige der. Sådan. Hvad level? Du level 1. Og hvordan opgraderer jeg dig? 500. Okay, det er også det er rimelig meget. Okay, så nu burde det egentlig, nu burde jeg skade rimelig meget. Så fra alle sider burde der bare komme med flyvende ting. Ja, wow, okay, det ser virkelig sejt ud, der. Det ser faktisk virkelig sejt ud. Bum, og så kommer ham der lige om lidt. Og så altså bare, okay, han skadede til 160 der. Eller hvad? Jeg tror, han skadede, okay. Okay, det skadede 20. Det var ikke så meget. Bum, eller med den ram, ram, den, ja, jeg ved ikke om, om den skader så meget, men, øh, men det er da rimelig godt Nu har vi, nu har vi tre wizards, og det, vi har faktisk allerede råd til en mere Vi kan faktisk allerede købe en mere Okay, nu kan du bare spy, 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 sådan der, så kan vi, øh, så kan vi lægge den der Og nu har vi simpelthen allerede fire. det går rimeligt rimelig godt øh, Men i hvert fald så tror jeg simpelthen, at øh, det var alt for den her video Jeg håber at i er nød, videoen, hvis i går, kan i lige tjekke her, der er ikke rigtig mere nu øh, Hvis i er nødt videoen, må i da meget gerne smide et like på den Og øh, jeg har også lige restartet spillet, sådan, så jeg løber hurtigere nu det er da også meget rart. Øh, men så er der egentlig ikke at sige, end at øh, hvis I gerne vil spille det her spil, så øh, gå ind og søg på Magic Simulator på YouTube. Nej, what? Ikke på YouTube. Øh, på, øh, på Roblox spil ting. Og, øh, og så spil det, hvis I har lyst. Eller også så, øh, ja, så håber jeg bare, at I nyder videoen. Og øh, smid et like og subscribe til min kanal. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses i næste video. hej. hej.